salsiccia pasta virkelig hurtigt og virkelig velsmagende. Jeg starter med at koge rigatoni pastaerne i rigeligt saltet vand. Så steger jeg fint hakket rødløg og hvidløg af på panden. Tilføjer tomatpuré, salsiccia pølserne, som jeg hakker ud til en fars sammen med noget rosmarin. Så skal det stege godt af. Nu tilføjer jeg tør hvidvin og lader det reducere godt. Frisk kværnet peber og mascarpone for at gøre det hele lidt ekstra cremet. Når pastasaucen har kogt rigeligt ind, så tilføjer jeg en smule pastavand, som har en masse stivelse, og det hjælper med at samle retten. De færdigkogte pastaer ryger også op i panden, og så er det med at blande det hele rundt, indtil at du får en cremet pastaret. Serveret med lidt frisk persille, chilifærer på toppen og salt og peber. Og parmesanost. Mums. Det tog mig kun ca. 20 minutter at lave retten, og det smager vildt godt. Velbekomme!